Goddag alle sammen. Jeg hedder Adam Stevenson, og jeg er PGA-træner og TPI-certificeret Golf Fitness Instructor. Og i dag så står jeg nede her i Sydspanien i Isla Canela. Og jeg vil gerne vise dig nogle tips om, hvordan du kan få mere længde i din golfslag, og måske få lidt mere stabilitet og retning på samtidig. For at kunne få mere længde og stabilitet i retning i din golfslag, så er du nødt at arbejde lidt med den der, det hedder timing. Og timing, det er den bestemte mønster, at din golfsving arbejder i. Timing i en golfsving, det er lidt det samme som når man kaster en bold. Når man kaster en bold, så har man ikke bare bolden i hånden, bruger armen, og så kommer kroppen bagefter. Nej, når man kaster en bold, så bruger man kroppen til at tage en skridt ind og arbejde den over for energien ud til den arm, hvor du skal kaste bolden, så du kan kaste den langt og i den bestemte retning, du vil kaste den i. Jamen, det er det samme ting, der foregår i din golfsving. Når du laver en golfsving, jamen, så svinger du ikke bare tilbage, og så forsøger at svinge bare ned med armen her, for at kunne slå til bolden. Nej, du svinger i en bestemt mønster, hvor du svinger tilbage, og så får kroppen til at arbejde først, således at energien herfra, den kan overføres op igennem skulderen, ud til armen og ud til køllehåren, således at al den energi, den kan overføres i bolden, så slår den langt og lige. Så den øvelse her, det er simpelthen en øvelse, som kan hjælpe dig virkelig perfektere din timing i din golfsving og virkelig give dig den rigtige mønster. Du skal simpelthen bare tage din opstilling og gå klar til en slag. Og så når du svinger tilbage, så vil jeg gerne se, om du stopper lige. Tag en lille pause heroppe i toppen. Og så se, om du kan starte din nedsving efter den lille pause. Hvis du starter i den forkerte mønster, så kan jeg love dig, for du vil ikke ramme bolden. Men med lidt øvelse, når du svinger tilbage op i toppen og tager den lille pause, så kan du simpelthen få kroppen til at arbejde mere effektivt og få den rigtige mønster, så lad os, du kan lave slagene perfekt med mere energi og mere stabil retning i din slag. Det vil tage lidt øvelse, men jeg er sikker på, med lidt tid og den rigtige øvelse som den her, jeg er sikker på, at den her øvelse, det vil give dig ekstremt god fornemmelse over, hvordan du kan få den rigtige mønster i din golfsving og hjælpe dig for mere længde i din slag og mere stabilitet i din retning. En gang til, jeg hedder Adam Stevenson, og jeg vil gerne sige tusind tak, fordi du vil se på den her video her. Jeg håber, det kan hjælpe dig, og held og lykke med det.